Det er 1706 M&M. Jeg vil lige vise starten på min fyrværkeri i år. Jeg har lidt tilbage fra sidste år, og det var 4 bomberør fra AFAC. Det er fra sidste år. Og så har jeg en kejlefontæne også fra AFAC fra sidste år i sortiment jeg købt. Og så har jeg dem her tilbage fra sidste år, Thunder Kings, også fra AFAC. 4 pakker af dem. Det var det for sidste år. Så har jeg været i Harald Nyborg. Det har jeg også været i, men vi startede hjemme og fix. Hjemme og fix, Sirius batteri, 71 skuds. Jeg har 3 år i træk, det er et flot batteri til de penge, 200 kroner. Så har jeg købt deres nye batteri, Dragon Tail. 57 skuds batteri. Okay, størrelsen. Det så rigtig godt ud på videoen, så jeg synes, jeg skulle prøve det. Og så har jeg været i Bauhaus. Købt de her bjørnebatterier her. Det er 40 skud i vinkel. Og de ser også rigtig gode på videoen. Det går til 300 kroner, ikke, for et batteri. Så købte jeg 2 af. Og så har jeg været i Harald Nyborg. Købt et Grand Cru Premium sortiment. Det består af 2 bomberør. Almindelige bomberør. Og 12 raketter. 4 1,5 tommer, de små der. Og så får du 4 af sådan nogle små almindelige raketter her. Og så får du 4 af de her 2,5 tommer. Plus du får 4 batterier med. Som er et 25 skuds, 16 skuds, 16 skud i vinkel og et 28 skuds. Jeg har haft det for, tror det ikke, det er 3 eller 4 år siden. Det er også lige meget. Et godt sortiment til billige penge. Det kan anbefales. Så meget kan jeg det sige. Og så har jeg også været selvfølgelig i AFAC. Igen i år. Jeg synes, jeg skulle prøve sådan en luftbombe i år. Jeg har ikke prøvet dem de andre år. Så jeg hører rigtig mange delte meninger om dem, men nu prøver jeg dem en for første år. Må vi se, hvordan det er. Så det er nok udmærket. Jeg mener, der er 115,10 gram krudt i sådan en luftbombe der. Det er både med miner og skud, så ja. Og så har jeg købt 2 Aalborg batterisortimenter. Det er 4 batterier med 25 skud i hver batteri. Dem købte jeg 2 af. Har jeg også haft hvert år, og i år der er kommet nye farver i år, så de er anderledes. Og jeg vil lige sige til folk, at holde øje med, når I får papkassen, hvis I køber dem, så skal I huske, at der står 14 herude, som er årstallet. Det vil sige, at de er produceret i år. Hvis der står 13 herude, så er det effekterne fra sidste år. Det vil sige, så er der forskellige effekter af batteriet. 14 det er de nye effekter, og dem har jeg snakker med ham om dernede, så jeg købte dem med de nye effekter fra 2014, produceret i år. Og det er 25 kaliber. Det er nogle gode batterier, det er det. Det synes jeg helt bestemt. Så dem har jeg købt igen 2, så mange af. Og så når du køber for over 1000 kroner, eller når du køber for 300 kroner, så får du en gratis raket med 4 tommer fra Kaboom. Det er selvfølgelig også AFAX. Men sådan en får du med, når du hver eneste gang du køber for 300 kroner, får du en gratis med. Jeg har så købt for lige knap 1000. Fordi jeg får 20% rabat i AFAC inden jul. Så jeg fik 3 med gratis, så det er jo fint nok. Normalt køber jeg ikke 4 tommer kugleraketter, fordi ikke engang halvdelen af hovedet her er fyldt op med krudt. Resten det er bare sådan noget savsmuld, og det er fup. Derfor kører jeg maks 3 tommer normalt, men nu er de gratis, så kan man lige godt tage imod dem jo.
Jeg tror faktisk, det var det. I alt har jeg for 2700 indtil videre, og jeg skal så ind til Krudtteltes Outlet salg her den 27. december. Så det er godt nok. Og jeg tror i alt har jeg... Hvad fanden var det, jeg talte? 16 batterier eller sådan noget. 4 hver kasse, det er 8, ikke? Så har jeg 4 derovre, så er vi 12, og så 4 der, så det er 16. Og jeg skal nok regne med, at halvdelen af dem bliver nok fyret inden nytår. Fordi jeg ved, at jeg ikke kan vente. Sådan er det bare. Men jeg vender tilbage med en ny video, når jeg har fået det sidste. Købt det sidste. Så jamen, vi ses derude i YouTube. Subscribe og skriv nogle kommentarer. Og eventuelt spørg, hvis der er noget, I er i tvivl om. Så siger I bare til. Så skal jeg nok finde ud af det. Hej.